Nu det er jul her på Nano. Eller baby i kakao. Ja, det skal vi have, men også i kaffen. Nu det er jul her på Nano. Skal vi fandme ned på en bar? Nej, skal vi ikke. Vi skal hygge på café. Hej og velkommen tilbage til Nanoholders julekalender. Det er i dag Molekyledag! Molekyledag! Det er den 17. december og Molekyledag. Vi fik en øl i går fra nissen. Og altså, den landte rigtig skævt hos mig. Men der er også en anden øl fra nissen her. Nå, det er jo den, du snakker om, selvfølgelig. Ja, heldigvis, fordi den anden øl, det er jeg ret sikker på, at det ikke er en øl, det bare var tis. Jeg tror, han havde tisset i den. Nissen tisser altid. Nissen tisser altid. Wow. Vil du læse op, hvad der står? Ja, det er jo sådan. Det er Leffe-øl. Du skal over og vise den Ja, bare roligt. publikum. Jeg skal bare lige forstå, hvad det er, der står. Som I kan se. Vi nakker publikum someday, somehow. Det her, det er en Leffe, men det er en, man nok ikke har set særlig meget. Jeg forestiller mig, fordi jeg har i hvert fald ikke selv set den her før. Der står hiver og vinter. Okay. Så Jeg trækker sommer, personligt. ja, er det et spørgsmål? Det må være et spørgsmål. Der mangler et spørgsmålstegn. Hiver og vinter? Nej. Skal jeg åbne vinter? Gør det. Jeg åbner vinter stille og roligt, så ikke vi kan mærke, at vinter bliver åbnet. Ja. Vinter blev åbnet, og den er lukket nu. Jeg er lidt bange for mine øjne, hver gang det sker. Det kunne være, at den springer i luften. Skal jeg læse videre her? Fransk. Og With. Ja, læs du bare det der. Skal jeg læse Nå, til sovjetjoviske, men ja, Det- det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Nu finde ud til af. suverænes episoder, hvordan det kan det mellem det til på noget. Jeg tror, at den eneste mulighed, du har, er at hælde op. Altså, Ja. der er ikke så meget at gline for det. Jeg synes, at hvis jeg læste det godt op, det ville Jamen, det er, alle franskmænd sige. det er bare lidt svært at forstå, synes jeg. Det er jo fordi, du ikke er fransk mand. Den bruser så meget. Wow. Det er jo planen. Jamen, Nej, du må ikke rykke den. nej. Halv, ikke? Det her, det er sådan, man gør. Okay, tydeligvis, det er jo det, der står på, hvad end det her sprog er, det er, at du skal hælde den op, fordi så bliver den halv, og så får man det godt. Det, jeg er sikker på, at det Det der... er nøjagtigt, som det skal, Ja, det er nøjagtigt, som det skal være. ja. Skal vi høre vores ven her, om det er noget, der smager godt? Og kan der Det er ikke et godt spørgsmål. blive slukket for kameraet i 2 sekunder? Ja, tak. Oscar, synes du, det her smager godt? Rasle. Lad mig se. Han elsker det. Ej, han synes, det er rigtig godt. Ja. Hvem er os andre? Skal Vi vi må prøve at hellere smage lige det? prøve at smage. Lad os. Salad. Skum på. Absolutely scummy. Scummy I beyond forhold belief. til i går, fordi jeg tror også, jeg har lidt farvet af i går. Men det er Du er ikke så bedre. glad for nisser? Det har du aldrig Nej, været. nej, det er bedre. Nej, selvfølgelig er jeg ikke glad for nisser. Jamen, du har aldrig været glad for nisser. Det var dem, der gav mig det her ansigt. Altså, nu må I fucking... Fair. Ja. Det Jeg forstår godt, hvorfor du ikke er Ja, glad for dem. ja. Det var en hård omgang. Og så skægget oveni. Ja. Det er simpelthen det er for meget. For meget det gode. Nå, men det er bare mig, der går mit fars skæg ud. Det er okay. Sådan i dele. I dele. Der er bakkenbarterne, så er der mustachet, og så er der, Ja. hvad end det tredje var. Nå, men det... Ja. Det er Anyways. Hey, det er tilbage til Only Nanos. Only Nano. Skal vi... Only Nanos. Skal vi smage på det igen? Ja. Jeg synes, vi har trukket den lang nok tid. Smagen er ganske fin fornem. Ja. Men skal vi Jeg ikke kan faktisk lige godt lide teste hævbarheden? Okay. Som det ser ud nu, så har den en potentiel plads op på podiet. Ja, altså, jeg synes... Would say. Jeg synes, Bøgebrik kunne noget, ikke?
Bøgebryg kunne noget. Og jeg er Men faktisk... kan den lige så meget? Jeg er faktisk... min idé er... Hør her. At Bøgebryg rykker ned. Bok. Rykker Bokker væk. af. Bokker af. Bok off, som man siger. Og så kommer Det er den her op på andenpladsen. Ja, så vi kan jo lige hæve først. Hæve om det. Men Og lad os så- se, hvad hævedelen siger. Din idé Det er... er bare mine tanker. Ja. Wow. Jeg har en god challenge til folk derude. Hvis folk følger med hele vejen igennem, Som de selvfølgelig gør. hver gang jeg siger ja, så tag et shot. god sådan... Men vi kan jo ikke helt beslutte os, før vi har drukket resten af den rigtigt. færdig. Det er jo rigtigt. Jeg har taget en beslutning nu. Nu må vi se, hvad der sker. Men på den anden side af det her, så finder vi ud af det. Benjamin, kan du lige holde den her på din... Ja, okay. Værsgo. Nå, ja. Hvad så? Værsgo. Jeg skal holde den her, siger du? Vi skåler og siger farvel derude. Og vi har jo ikke konkluderet Nej, noget. men det har vi. Det har vi. Bare rolig. Den er Inden der bliver slukket helt af, lad os lige konkludere det. Vi skåler. Ja. Jeg synes, det er en fin stilling, det her. Stilling er rigtig. Hvad siger du? Ja, I'd say so too. Ja. Vi ses. Goodbye. Farvel. Sov godt derhjemme.